Vi har om Danmarks klimapolitik, og vores gruppe den består af Eline, Emma og Frederikke. Klimapolitik og omkostninger. Dansk klimapolitik er baseret på, at Danmark skal bidrage til at begrænse den globale opvarmning, leve op til sine internationale forpligtelser, og at den danske klimaindsats skal være omkostningseffektiv. Omkostningerne ved klimaforandringerne er, at de koster milliarder af kroner, og de har allerede forringet levevilkårene for millioner af mennesker på kloden. Ja, kvoter. En CO2-kvote er en ret til at udlede en afgrænset mængde CO2. Med de her kvoter der fastsættes en markedspris på udledning af CO2, og muligheden for at handle med kvoter på tværs af grænserne skal sikre, at reduktionen sker der, hvor det sådan økonomisk er mest hensigtsmæssigt. Energipolitik. Energiaftalen har som mål at bidrage til at fremtidssikre det danske samfund ved at skabe en grøn økonomi i vækst. Aftalens initiativer peger frem mod regeringens langsigtede mål om, at energiforsyning i 2050 skal være 100% baseret på vedvarende energi, samtidig med at en fortsat høj forsyningssikkerhed sikres. Energieffektivisering er en helt central del af Danmarks energipolitik. Energieffektiviseringer er med til at begrænse energiforbruget, og der er brug for markante energieffektiviseringer og energibesparelser inden for alle områder. Og vi skal bruge mindre energi i vores boliger, i erhvervsvirksomhederne, og der skal gøres en særlig indsats i de offentlige institutioner. Og i den her energipolitiske aftale, som er lavet i 2008, blev det blandt andet fastlagt, at bruttoenergiforbruget skal reduceres med 4% i 2020 i forhold til, hvad det var i 2006. Øget anvendelse af energieffektive køretøjer og bedre udnyttelse af den eksisterende bilpark fremmes gennem handleplaner og værktøjer i offentligt og privat regi. Transportministeriet har udgivet en række værktøjer, der gør det lettere at træffe et grønnere transportvalg. Transportministeriet har i 2010 som led i opfølgningen på aftalen om en grøn transportpolitik fra 2009 udviklet en frivillig certificeringsordning for transportvirksomheder og kommuner, der ønsker at arbejde for en grønnere profil på transportområdet. Og den her certificeringsordning er et operationelt værktøj, der skal gøre den enkelte virksomheds eller kommunes indsats synlig og konkret. Ordningen tager udgangspunkt i, at virksomheden eller kommunen tager små, men meget vigtige skridt i retning af en grønnere profil i de transportopgaver, der skal udføres. Samtidig så har Transportministeriet udgivet første sæt anbefalinger til offentlige indkøb af person- og varebiler. Anbefalingerne indeholder gode råd til, hvilke køretøjer man kan indkøbe, hvis man gerne vil tage hensyn til energieffektivisering og sikkerhed. Følges rådene i anbefalingerne, kan man ofte opnå både en besparelse i indkøbsbudgettet, men også i driftsperioden, som følges af et lavere brændstofforbrug. Landbruget og fødevareerhvervet skal medvirke til at mindske udledning af drivhusgasser for at begrænse den globale opvarmning. Det skal ske dels ved at reducere udledning af især metan og lattergas, dels ved at øge produktionen af vedvarende energi til erstatning af fossile brændsler. Erhvervet er således både en del af problemet og løsningen. Og så har vi noget om klimaindsats i primærproduktion. Landbruget har opsat en række mål for at reducere udledning af drivhusgasser, både ved at reducere udledningen fra produktion og ved at levere vedvarende energi til erstatning for fossile energikilder. Ja, og danske landmænd er deres ansvar bevidst i forhold til at bidrage til at reducere udledning af drivhusgasser. Det gælder indsatsen for både at reducere udledningen fra produktionen yderligere, samt at levere vedvarende energi i form af biomasse, biogas samt vind- og solenergi. Erhvervet har opstillet en række mål. Og det lyder sådan, at øge udnyttelsen af husdyr, gødning til produktion af vedvarende energi ved hjælp af biogas og forbrænding af fiberfraktionen, at dyrke flereårige energiafgrøder, eksempelvis pil, at anvende mere halm til bioenergi, at koble naturpleje med energiproduktion og miljøindsats, biomassen fra plejekrævende naturarealer, der ikke afgræsses, skal høstes og nyttiggøres i biogasanlæg til produktion af energi og gødning. At mindske klimapåvirkningen gennem udtagning eller ekstensivering af lavbundsjorder. Og den sidste er at fremme dyrkning af efterafgrøder til produktion af bioenergi og kulstof
lagring. Målsætning. Vedvarende energi i Danmark. I 2020 skal en andel på mindst 30% af det endelige energiforbrug bestå af vedvarende energi. Mindst 10% af energiforbruget i transportsektoren skal komme fra vedvarende energi i 2020. Energiforsyning skal i 2050 være 100% baseret på vedvarende energi. Og halvdelen af vores strøm skal komme fra vindenergi i 2020. Energieffektivisering. I Danmark er det en del af planen om at begrænse energiforbruget og hjemme såvel som på institutioner. Det vil sige, at det er energieffektivisering. Den energipolitiske aftale fra 2008 fastslog, at energiforbruget skal reduceres med 4% i 2020 i forhold til i 2006. Energibesparelser er et godt middel til at mindske miljøbelastningen fra energisektoren, i det der er et mindre behov for energiproduktion. Kyoto-aftalen. Danmarks reduktionsmål for deres kvoter er på 20% i 2020 i forhold til 2005. Danmark har det største reduktionsmål. Forsyningssikkerhed. Danmark skal være uafhængig af fossile brændsler i 2050. Det vil sige, at vi kun kører på grøn energi. Dette medvirker en sikker, langsigtet forsyningssikkerhed, særligt via lavere energiforbrug, udbygning med vedvarende energi og et stærkt europæisk samarbejde på energiområdet. Og herover til venstre kan man se, at dansk, til venstre kan man se, at i Danmark har der været en over 100% udstigning af drivhusgasser i Danmark, og at den i 2050 vil mindskes 75%. Det vil sige, at vi får 100%, vi er 100% grøn energi i Danmark. Hvis man ser på det positive i forhold til de danske klimapolitikker, så er det, at DK tænker vores klimapolitik godt sammen med vores energipolitik. Andre lande har en tendens til at gå ud og lave for kortsigtede målsætninger for mængden af vedvarende energi. Og i det er problemet, at de satser for at nå et kortsigtet mål, som ikke kan bære et langt løb. Ved at vi i Danmark blander klimapolitik med meget aggressiv energipolitik, går det bedre i Danmark, fordi at det hele handler om langsigtede mål. For eksempel er målet om at være fri for fossile brændsler i 2050 et rimelig aggressivt mål. Det negative i forhold til dansk klimapolitik er, at Danmark er et foregangsland i forhold til vedvarende energi og alternative energisystemer, men der er så snak om, at Danmark er begyndt at slappe lidt af på den. De falder bagud i kampen om energieffektivisering, når man sammenligner med andre konkurrerende lande, vi konkurrerer mod. Verden får brug for vedvarende energi, og hvis vi er de første, der finder ud af, hvordan vi gør vedvarende energi effektivt, har vi noget, vi kan sælge til de andre lande. Vi har en forventning om, at Danmark kan leve godt af vedvarende energi i fremtiden. Og nedenunder kan man se energiforbruget i Danmark, formodentlig i fremtiden også, og hvor at her er det stadie, vi er i nu, og at det her det er de fremtidige formodelige tal. Det negative er så, at man stadig kan se et stort forbrug af olie, men der er så godt nok en stigende forbrug af grøn energi hernede i lyserød felt, så man kan se, at Danmarks forbrug af grøn energi stiger. Perspektivering til EU's klimapolitik. EU's klimapolitik er sammensat af mange forskellige programmer, initiativer og lovgivninger. Og de sigter samlet efter at gøre EU mere klimavenligt og energieffektivt. For eksempel så er der vedtaget en lovgivning i EU, som der regulerer handel med CO2-udledningsrettigheder, og der er også blevet lavet regler for, hvor meget CO2 en ny bil må udlede. Og i 2007 til 2008 der blev en række bindende målsætninger for EU's klimaindsats besluttet. Og den vigtigste af dem alle, det var en målsætning om, at
det var et overordnet mål om at udlede 20% mindre CO2 i 2020 i forhold til 1990. Målsætningerne de udgør en central del af EU's samlede klima- og energipolitik, og den lovgivning, der vedtages i EU, det har nemlig som overordnet sigte at gøre denne målsætning til virkelighed. Og EU de har vedtaget en lang række konkrete retsakter, som har til formål at gøre EU mere klimavenlig. Og et eksempel på sådan en lovgivning, det er EU's CO2-kvotehandelssystem. Som Danmark også bruger. Dette er de links, vi har brugt i løbet af opgaven. Yes.